Jeg står her sammen med Thomas More på øen Utopia. Han er født i 1477 og er engelsk statsmand, humanist, forfatter og blandt andet kendt for hans fiktive rejseberetning Utopia. Han er tilhænger af mig, den katolske kirke, og er meget loyal overfor mig. Derudover er han kendt som den første socialist. Thomas More, hvad er Utopia, og hvad er din idé bag den? Ja, det her det er Utopia, og Utopia det er svaret på det moderne England. Her eksisterer ingen privat ejendomsret, og der er social lighed. Det er kun der, hvor der er privat ejendomsret, er det næppe muligt nogensinde at få en rigtig og velliggende ordning af de statslige anliggender. Jeg håber, at det her måske vil inspirere folk i fremtiden. Måske en tysk sociolog, politisk økonom og filosof, som bliver den mest betydningsfulde person i socialismens historie. Eller måske en italiensk diktator, som bliver leder af den italienske fascisme fra 1920'erne op til efter 2. verdenskrig. Yeah. Jeg står her sammen med 2 beboere på Utopia. Hvad synes I om at bo her på Utopia? Jeg synes, det er rigtig dejligt. Jeg synes også, det er super skønt. Alle har job, og der er ikke nogen ejendomsskatter, hvis ikke ting for penge. Og så drejer det hele sammen familien. Det er super dejligt. Så er I meget lige her alle sammen? Det er vi, absolut. Der er ingen, der hører andre. Det er så godt. Kong Henrik den 8. af England, hvad laver du dog her på mit Utopia? Jeg vil gerne skilles med min kone, Katrine. Det kan du ikke. Det er imod den katolske kirke. Så vil jeg være overhovedet af den katolske kirke i England. Det kan du heller ikke. Paven er det sande overhoved af hele den katolske kirke i hele verden. Også i England. Hvorfor vil du ikke være kansler? På grund af dig. Du forråder den katolske kirke og paven. Mit dummeste til døde, fordi jeg sagde det. Nu får Thomas More desværre forladt os, men han gjorde det i den katolske tro. Det vil jeg